Vi har en kromosomer, gener og DNA. Kromosomer og gener. Spædbørn får taget en blodprøve inden for deres 3-10 første levedøgn. Og det gør man for at finde ud af, om de har et stofskiftsygdom, også kaldet Phoenix-sygdommen. Sygdommen kan føre til mentale retarderinger. Sygdommen kan forebygges med en særlig diæt, men kun hvis det bliver påvist inden for få døgn efter spædbarnet er født. Phoenix-sygdommen er et eksempel på en arvelig sygdom. Genisk sygdom det smitter ikke. Det gør kun nogle af sygdommene, man får ved bakterier og viruser osv. De trænger ind i kroppen og er en infektionssygdom. Mennesket har 20.000 til 25.000 gener. Disse gener er bestanddele af hver eneste celles DNA. Genomet er det samme som arvemassen. Generne i genomet kan man forestille sig som en samling af koder, der tilsammen rummer opskriften på, hvordan vores krop skal se ud og fungere. Men helt præcis virker generne ved at styre dannelsen af proteiner i vores celler. DNA'et og dermed genomet befinder sig i cellens kerne. Det ligger det som lange, usynlige tråde. De bliver kaldt kromosomer. I almindelig kropscelle har vi 46 kromosomer, der parvis hører sammen. Kromosomer betyder farvet legeme. Når cellerne skal til at dele sig, trækker kromosomerne sig sammen og bliver derved synlige. Man har efterhånden kortlagt de fleste af vores gener, det vil sige, at de har fundet ud af, hvor de sidder på kromosomets DNA. Men det, at vi kender genernes struktur, betyder ikke, at vi kender genernes funktioner. Den kender vi kun ved halvdelen af generne. 2 af vores kromosomer kalder vi for kønskromosomer, og de øvrige kalder vi for autosomer. Og hos kvinder er kønskromosomerne ens, mens de er forskellige hos mænd. Det største af vores kromosomer er X-kromosomer, hvor Y er det mindste kromosom. De 23 af vores kromosomer i vores celler har vi arvet fra vores mor, og de øvrige 23 har vi arvet fra vores far. Mænd har arvet X-kromosomer fra deres mor og givet det videre til deres døtre, mens de har arvet Y-kromosomer fra faren og givet det videre til deres sønner. Kvinder har arvet X-kromosomet fra hver af deres forældre og givet således et X-kromosom videre til både sønner og døtre. Det vil sige, at vi har arvet et sæt kromosomer fra vores far og et fra vores mor. Vi har derfor de fleste gener i 2 udgaver. En undtagelse af gener på X- og Y-kromosomer hos manden. Selv de 2 kønskromosomer udgør et par, har de kun et mindre antal gener til fælles. Man kalder derfor X- og Y-kromosomer for heterologe kromosomer. Hetero betyder forskellige. Og alle de øvrige kromosompar består af homologe kromosomer. Homo betyder ens. Homologe kromosomer indeholder gener, der parvis koder for de samme egenskaber. Man kalder sådan et par af sammenhørende gener for alle gener. DNA er placeret i kernen af cellerne, der udgør organet. DNA kan derfor betragtes som en af byggestenene i kroppen. DNA er det arvelige materiale, der ligger inden for kernen i alle celler, i mennesker og andre levende organismer. De fleste af DNA'et er placeret inden for kernen og kaldes nukleær DNA, men en lille del af DNA'en kan også findes i mikrogenerne og kaldes mikrofiler. Hvad er DNA lavet af? DNA indeholder 4 kemiske baser: adenin, guanin, cytosin og hymin. DNA-par. DNA-basepar op mod hinanden A med T, C med G til form af enheder, der kaldes basepar. Hver base vedhæftes også et sukkermolekyle og fosfatmolekyle. DNA i mennesker indeholder omkring 3 milliarder baser, og disse er de samme i 2 personer til ca. 99% af det samlede grundlag. Disse baser sekveret forskelligt for forskellige opbygninger, der skal overføres. Det er magen til den måde forskellige sekvenser af brevform, ord og sekvenser af ord udgør sætninger. Hvordan DNA replikerer sig selv.
DNA kan lave kopier af sig selv. Begge strenge af DNA åbnes op og laves en kopi af hver og bliver til 2 DNA-stykker. Hver ny DNA har således en kopi af den gamle DNA, hvor kopien er lavet. Molekylopeptider indeholder små beløb af DNA. Denne geniske materiale er kendt som mikrodoneret DNA eller mtDNA. Hver celle indeholder hundreder til tusinder af mikrodontider, der ligger inden for cytoplasma. Mikrodoneret DNA indeholder 37 gener, der hjælper til at fungere normalt. 30 af disse gener giver instruktorer for at gøre enzymer involveret i produktionen af energi. Ved oxidativ fosforstyring resten af gener hjælp at gøre molekyler kaldet transfer-RNA og ribosom-RNA, der kan hjælpe i proteinsynteser.